Godmorgen til dig derude, og velkommen med på den her lille morgentur. Det jeg gerne vil dele med dig her til morgen, det er det her med bekræftelse. At vi bekræfter os selv. Hvis vi i vores barndom har været udsat for, eller fået opfattelsen af, at vores forældre har været skuffet over vores opførsel, eller den vi er. Det kan for eksempel være, at vi har nogle forældre, der måske hellere vil have en pige, eller en dreng, eller omvendt, eller på den ene eller den anden måde er skuffet, eller kritisk over for os. Så sætter det sig dybt i os. Altså faktisk, så kan ord skade os så meget. Altså det er noget, der kan følge os hele vores liv. Og give de her overbevisninger om, at det er os selv, der er noget i vejen med. Når vi bliver vidne til smerten, så har vi en mulighed for at finde kærligheden til os selv. Så når vi ved sådan lige præcis, hvad det er, at vores sårede indre barn går rundt med af overbevisninger. Det kan for eksempel være en overbevisning om, at vi ikke er god nok. Det kan også være en overbevisning om, at vi ikke er velkommen. Både her i verden eller der, hvor vi er. Det kan også være en grundlæggende fornemmelse af, at der, hvor vi er, der hører vi ikke hjemme. Så kan et af de mest, helende værktøjer, som man selv kan arbejde med, være at lave bekræftelse over for sig selv. Simpelthen fortælle sig selv, man er god nok. Det kræver noget overbevisning og et spejl. Men hvis du stiller dig foran dit spejl, kigger dig selv i øjnene, og så for eksempel siger, jeg er god nok. Jeg er god nok. Eller du er god nok. Og taler sådan direkte til det her sårede indre barn i dig. Så vil du opleve, at på et tidspunkt, så begynder du at kunne mærke det. Så går du lige ind. Hvis du har en partner, der kan sige de her bekræftelser til dig, så er det også en øvelse, man kan lave sammen. Simpelthen tage op, hvad er mit barndomssorg, hvad er mit indre barn, hvad har mit indre barn behov for. Og så sige bekræftelserne til hinanden. Eller hvis du er i en større tryg gruppe, det kan for eksempel være en terapeutisk gruppe, eller hvad det er, så kunne man også arbejde med de her bekræftelser. Vi har fået opfattelsen af, at vi ikke var gode nok. Det er en overbevisning. Det er en illusion. Og derfor så kan den laves om. Kan du tage dig rigtig godt af dig selv derude? Ha' en vidunderlig dag. Det fortjener du.